er inddelt i forskellige zoner. Og i hver zone må vi være 100 mennesker. Så hvis der bliver lidt for mange i en zone, så træk lige ud igen, eller vent til det bliver, der bliver lidt mere plads derinde. Ja, tak fordi I vælger at bruge eftermiddagen her sammen med os. Med særlig fokus på naturen og på at være med i indvielsen af vores allesammens nye strategi for naturen i Billund Kommune. Og jeg kan se, der står nogen allerede og tænker, hold da kæft, han ser træt ud af ham kokken der. Det er fuldstændig rigtigt. Men det er det fuldstændig rigtigt. Grunden til, at jeg er træt, det er, fordi jeg har lige slået min datters kanin ihjel her i morges. Det er selvfølgelig en voldsom ting at starte ud med, men jeg tænker, vi skal starte et sted. Og der starter vi ligesom med det drab der, og så kan vi komme ind i selve maskinrummet. Men det var sådan, at jeg lovede min datter, hun er 7 nu, hun startede første klasse. Da hun sidste år skulle starte i 0. klasse, der lovede jeg hende en kat. Og så får min datter den der kanin i hænderne, hedder det vel. Og så kigger hun lidt på den, så kigger hun op på sin far, og så siger hun, far, jeg vil egentlig hellere have en kanin. Thank you.